Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her foran vores butik fysisk på Adelgade 123 og håber, I vil kigge forbi hen over sommeren. Vi har vores almindelige åbningstider hele sommeren, der er ikke ferielukket. Så har du mødt os på YouTube, Facebook, Instagram eller også bare kender os i al almindelighed, så kig ind forbi. Tag afkørsel 52, kør ind og parker her på den gamle Kvickly parkeringsplads, så er vi lige overfor. Der er masser af de oplevelser, du er vant til at se, og der vil være gode tilbud. Vores udsalg kører det meste af sommeren. Så kom ind og kig til os. Vi elsker at møde jer og give jer endelig til kende. Rigtig god sommer.